I aften har vi besøg af Thorsten og Gitte og deres nyfødte baby Sofia. Gitte, hvad er problemet egentlig? Ja, Thorsten og jeg fik jo lille Sofia for en uge siden, og vi er lidt uenige om, hvem der skal gå på barsel. Ja, jeg mener jo, at det er os mænd, der tjener penge, så det er kvinderne, der sørger for børnene. Det var Gitte, der gik på barsel med sidste gang med jeres lille barn, Jens Nikolaj. Synes du så ikke, at det er din tur nu? Nej, som jeg sagde før, er det mændene, som tjener penge, og kvinderne, der passer hus og børn. Jeg har sagt det så mange gange, og jeg siger det gerne igen. Hvorfor kan du ikke bare tage et halvt år? Det er lovligt. Nej, jeg skal jo tjene penge. Hvor meget forlanger du? Jeg siger bare, at jeg ikke gider tage hele året. Jeg har også et job, og en gang, hvis vi nu bliver skilt, skal jeg jo have nogle penge til min pensionsopsparing. Hvem siger, at vi bliver skilt? Hvorfor tager jeg ikke bare et halvt år hver? Det er meget nemmere. Det går min chef ikke med til. Thorsten, nu stopper du. Det har været kvindernes arbejde i alle disse år, så nu må mændene skulle også til at tage sig lidt sammen og tage sig lidt af deres børn. Nej, Gitte, jeg synes, vi stopper den her samtale. Hvorfor det? Altså, nu har vi altså ikke mere tid. Nu bliver vi altså nødt til at gå til sporten. Nej, nu snakker vi lige færdigt. Faren burde kunne tage hele året, men der er åbenbart en syg lov, som siger, at mænd kun må tage et halvt år. Gitte, fald nu ned. Vi har ikke hele dagen. Okay, Du tager fandme det halve år. Så nu har vi altså ikke mere tid. Nu til sporten.